Jeg er frivillig på nye venner, gamle venner, på de små og de store. Jeg er frivillig for sporten. Jeg er frivillig for børnene, fordi det er sjovt. Jeg er frivillig for ansvaret. Jeg er frivillig for at lære fra mig. Jeg er frivillig, fordi det giver mening. Fordi det gør mig glad, at jeg kan gøre en forskel. Jeg er frivillig, fordi jeg elsker det. Jeg er frivillig for ansvaret. Jeg er frivillig for udviklingen. Jeg er frivillig for fællesskabet. Jeg er frivillig for fremtiden.